Ja, jeg gik all in. Jeg går all in på sort. 400 på sort. Jeg gjorde det. 400 på sort, dreng. Hvad gik du ind på, Chris? Grøn og rød. Jeg gik ind på sort. Det bliver grøn. Nej, den gjorde. Nej, det bliver Yes! Ja! Jeg får 800 coins, Chris. Fuck. Ja, jeg gik 400. Jeg gik 400 på rød. Ja! Chris, jeg er på 1200. Chris, jo, jeg gik 1000 ind på sort. Nej, det gør det ikke. Jo! Yes! Ja, Chris! Chris, jeg har 2200. Jeg har 8. Jeg har 2200. Det er lidt mere, Chris. 1000 ind på... Nej, gør det. Ja, 1000 ind på rød. Rød. Ja, rød. Ja! Ja, Chris, jeg er på 3200. Jeg er på 900. 2000 ind på black. Chris, jeg gik 2000 ind på sort. Come on. Ej. Ja, Chris! Jeg er på... Chris, jeg er på 5200. Og 3000. 2000. Ind på... Sort. Ja, sort. Jeg gik Ja, ind på sort. Kom der. Ja! Ja! Sådan, Chris. Fuck, Chris, Jeg jeg har op. 2000. Ja, jeg har 8200. Og 3000 ind. Ej, jeg skal tabe noget. Ja, 3000 ind på sort. Ja, den har vi. Hvad gik vi? Sort? Nej. Lort! Det er første gang, jeg har tabt. Chris, jeg går 5200 ind på rød. All in. Hey. Jo, kom nu. Ja! Ja! Dude, jeg har 10.400. Det der, ikke? Det må kraftedeme være nok. Ja. Tjek den her side ud nede i beskrivelsen. Og smid et like på videoen. Jeg ved godt, at det ikke gør særlig meget, jeg fik. Men det var i hvert fald noget. Jeg bettede mig fra 500 op til 10.000. Og jeg skal nok bette igen herinde. Ja. Jeg tænker på den her kanal, så kommer der kun til at være betting-videoer. Og ja, sådan bare CSGO betting. Og ja, jeg nogle gange tilføjer bare penge for at bette for jer. Så jeg håber, I følger med i det. Og vi ses på os.